skal vi i gang med endnu en lille firkant. Den her, den kalder jeg for sunflower square eller solsikkefirkanten. I virkeligheden så kan den jo udvikle sig til en femkant, og den kan udvikle sig til en sekskant og så videre en ottekant, whatever du har brug for. Fordi den starter jo her som en cirkel. Så jeg vil lige starte med at vise, hvordan man laver solsikken. Jeg har valgt, at den skal være lidt spraglet i midten, som solsikker er. Så nu ligger den lige væk, så vi kan komme i gang. Og gæt en gang. Vi starter med en magisk cirkel. Det er det, jeg altid gør. Holder fast her. Tager fast her. Ja. Så stikker jeg nålen ind her. Drink. Snoren tilbage. Hop fingeren med den. Og så hækler jeg mine masker hen over to snore. Og det er den her, jeg hiver i til sidst for at stramme cirklen. Nok om det. Der findes en video om, hvordan man laver en magisk cirkel. Nu er jeg låst cirklen. Man kan starte med to eller tre luftmasker. Her der starter jeg med. Nej, det gør jeg ikke. Undskyld. Det var noget af pjat. Ja, jeg går lige tilbage igen. Her har jeg en luftmaske, og så er låsen. Jeg skal nemlig starte med luftmasker. Og eftersom jeg har, altså hvis man vil have flere eller færre blade, så fortæller jeg lige det her nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Så hvis jeg vil have 12 blade, så skal jeg i anden omgang komme op på 12. Og det vil sige, at når jeg starter med fastmasker, så vil jeg starte med 6 fastmasker. Det vil jeg have valgt her. Du vil også kunne starte ud i stedet for med 6 fastmasker. Der bliver 2 i hver. Og så bliver det til 12 fastmasker, som du kan lave din blad ud fra. Så kan du vælge i stedet for at starte med 12 stangmasker. Men jeg synes, at det må gerne være lidt nubret, fordi det er en solsikke inde i. Hvor kernerne ligger, hvad det vil sige, frøene ligger. Så. Når det er med fastmasker, så gør jeg ikke noget til at lave bare en fastmaske. Så jeg laver 6 fastmasker. Tre. Fire. Fem. Seks fastmasker. Og så tager man den her snor her, der er her. Og hiver til. Det er sådan, man lukker en magisk ring. Når det kun er fastmasker, så kan man med fordel køre den med i næste runde, snoren her, så er den faktisk låst. Så man er fri for at hæfte den, hvis man ligesom mig synes, det er da ikke det, jeg vil hele hækle, end jeg vil montere. Jeg tror, der er mange, der har det sådan. Nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det med vilje, at jeg lader den her snor ligge ovenpå, for jeg vil have den med. Så nu skal jeg have 2 fastmasker i hver. Så det er 1, 2, og den næste ligger nummer 3, og nummer 4, og i den næste ligger nummer 5. Og nummer 6. Og i den næste ligger nummer 7. Og nummer 8. Den næste ligger nummer 9. Og nummer 10. Og i den sjette og sidste maske ligger nummer 11. Og nummer 12. Så skal det skiftes garn, og jer der har set nogle af mine andre videoer, ved jo godt, at det vil jeg helst gøre på den her måde.
garnene med her. At jeg lægger den her over. Upsa, sammen med garnene her. Doink. Kan I se den? Gå over i den anden hånd. Sådan der. Og så tager jeg den nye farve. Og op på fingrene med den. Så herovre med de der. Og op på fingrene med den. Og så skal jeg ned i den første. Er du i tvivl, så tager jeg tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så det er den her. Ned den. Og så tager vi den gule op og kører hele vejen igennem. Dette er en kædemaske. Sådan. Så der skifter farve. Og så kan vi faktisk godt tage den her væk. Så skal vi ikke sidde. Og vi skal ikke bruge den mere. Sådan. Nu skal vi lave det, der hedder clusters. Eller klynger. Minder en lille smule om popcorn, men ikke helt. Jeg laver dem her for at få dem lidt lange og for at få spidsen på. Så laver jeg dem som dobbelt stangvasker i grunden, og så lukker af to omgange. Lad mig vise dig, hvordan. Jeg starter lige med at lave tre eller fire stangmasker, hvad der nu passer. Jeg laver fire. Dobbelt. To gange rundt. Upsa, den skal vi. Nu skal vi ikke gå forvirring større, end den er. Stangmasker vil du normalt slå en gang om. Dobbelt stangmasker slår du to gange om. Og så skal vi ned i masken. Hænge det op. Det var da utroligt, han ville gerne med den der. Og så går vi igennem to. Slå om igen. Vi har stadigvæk heroppe, så vi er i gang med to. Og to. Og slå om igen. Og tre. Ja, det er det så ikke. Det er jo for fire, for jeg har jo også min luftmaske her. Så går jeg igennem her. Kun igennem. Tre af dem. Så jeg har to tilbage, og så igennem det. Så får jeg en lille spids på. Så laver jeg to luftmasker. Jeg kan lave tre i hjørnerne, hvis jeg har lyst til det, men det er jo ikke så vigtigt, fordi der er faktisk plads nok her. Så to gange rundt om nålen, ned i det næste hul. Og så siger jeg en, slå om, ned i hullet. Slå om, igennem to, to, slå om, ned i hullet, hente tråden, slå om, igennem to, tre gange, slå om, ned i hullet, masken op, slå om, igennem to, fire gange, slå om, igennem alle på nær den sidste, der var to tilbage, og slå om, sådan der. Så. Slå to. Så jeg sørger med sjasken med noget garn, der lige driller igen. Så jeg skal lige ud her, så vi ikke skal sidde og rode med det. Nu kan jeg ikke sige så meget. Nu vil jeg bare vise dig, hvordan jeg gør, så hold øje med det. Dobbelt op. 1. Det er, hvad der sker nogle gange. Igennem to. Slå om. Igennem to. Slå om. Igennem to. Slå om. Igennem to. Du har fire. Igennem alle på nær en. Og igennem en. To masker. En, to,
3, 4, igennem næsten alle, gå nær 1, og igennem 2. To luftmasker. Godt. Så 4. Jeg kan se, det begynder at ligne en solsikke. Husk, når du slår om en gang, at det er en stangmaske. Slår du om 2 gange, at det er en dobbelt stangmaske. Og det er grundformen af den dobbelte stangmaske, vi laver her. En, slå om, igennem, op, igennem 2. Slå om, igennem, op, igennem 2. Slå om, igennem, op, igennem 2. Slå om, igennem alle på den sidste. Slå om igennem 1, 2. To stangmasker, to luftmasker. Og sådan. 1, 2. Tre. 4. Nålen igennem. 1, 2. Slå op 2 gange. 1, 2. 3. 4. 2 tilbage. Igennem. 2 luftmasker. Slå om 2 gange. 1, 2, 3, 4. Gem de sidste 2. En, 2, 3, 4, 2 tilbage, igennem, 2 luftmasker. En, 2, 3, 4, 2 tilbage, igennem, og 2 luftmasker. Nu vil jeg være der. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og så er der også 2 masker tilbage. Så 1, 2, 3, 4, 2 luftmasker, her kommer den sidste, 1, 2, 3, 4, 2 tilbage, og 2 luftmasker. Vi skal op i toppen på den her, og det er der, hvor vi kan se, det ligesom, der ligesom man kan komme ind under den på en eller anden måde her, og det er det, vi skal her. Men da jeg ikke skal fortsætte med den her gule her, så vil jeg lave en af mine pæne afslutninger. Sådan der. Jeg skifter til den sidste farve. Jeg tror, jeg på et tidspunkt har sagt noget røv. Jeg sagde, at man skulle trykke op i højre hjørne.
der ville være en knap, eller tre, ikke en knap. Oppe i højre hjørne, der ville være tre prikker. Det var ikke helt rigtigt. Oppe i højre hjørne, der er der et maskinhjul, og det er den, man skal trykke på, hvis man vil ændre på hastigheden. Sådan der. Og igen. Se. Der har vi en solrose, eller en. Lige nogle gange skal man lige sådan her. Sådan her. Sammen igen med den gule. Hiv i dem. Det kommer også, når man monterer. Sådan der. Den kan laves til hvad som helst, den der. Men det skal vi ikke. Vi skal have lavet den her. Og det er lidt bedstemor-firkant-agtigt, kan man sige. Man kunne godt fortsætte bedstemor-firkanter. Det har jeg så ikke gjort. Men tag den et minde. Hjørnerne har jeg tre stangmasker. To luftmasker, tre stangmasker. Og i mellemrummene ude ved siderne, der har jeg to fastmasker. I hver. Ikke noget imellem. Så lad os gøre det. Så vil jeg vise jer en anden lille måde, man kan starte op på. Og på et tidspunkt, så må jeg jo sidde med en masse, og så vise alle de måder, man kan starte op på. Hvad har jeg lavet her? Lidt øjeblik. Vi skal ikke sidde og have problemer her. Sådan der. Hvis man nu har lukket cirklen, når man skifter farven, og det kan man med fordel gøre nogle gange, så starter man op, ligesom når man starter en almindelig maske op. Flyt. En lykke. Sådan her. Og væk med den her, og frem med den her. Så sidder jeg jo faktisk, ligesom jeg starter her. Og jeg skulle her på siderne. Her. Så går jeg bare ned og igennem, så jeg lavede den første fastmaske. To fastmasker havde jeg aftalt om mig selv. Og det samme her. I to fastmasker. Jeg har jo hjørner her og her. Jeg har ligesom, jeg har jo tre blade i hver side. Ikke? Jeg har 12. Så 12 divideret med 4 er 3. Så skal jeg herop. Så tager jeg tre stangmasker. To. Tre stangmasker. To luftmasker. Tre stangmasker. Og har I set mig lave andre firkanter og alt muligt andet, så har I set det her for hjørner. Ja, nu engang. Sådan der. Meget tydeligt. To fastmasker. To fastmasker. Tre stangmasker. En. To. Tre. To luftmasker. En, to. Og en. To. Tre. Stangmasker. To. Fastmasker. En. To. To fastmasker. En. To. En. Stangmaske. To. Stangmasker. Tre. Stangmasker. To luftmasker. Og en stangmaske. To stangmasker. Tre stangmasker på hjørne. På siden. To fastmasker. En, to. Og en fastmaske. To fastmasker. Sidste hjørne. En stangmaske. To stangmasker. Tre stangmasker. To
to luftmasker. Og en stangmaske. To stangmasker. Tre stangmasker. Og så er jeg tilbage til begyndelsen. Oh, surprise. Så skal jeg ned i den her. Det kan godt være, at den der knude driller lidt. Det betyder ikke så meget. Bare lige pres ned, for den er god nok. Og så laver jeg en kædemaske, og så har vi fået lavet en cirkel om. Det virker. Her har jeg, for at gøre den mere fast, taget en omgang med fastmasker. Man kunne også gå direkte ud i stangmasker. Og det vil jeg faktisk gøre, bare for at vise jer, at det egentlig ikke betyder så meget. Så starter med en og to. Og her en og jeg finder ud af, hvad den laver her. Og den der lidt tekniske forstyrrelse her. Så havde jeg tre stangmasker her, så det er en, to og tre. Og så kører jeg her i hjørnet to stangmasker. To luftmasker og to stangmasker. Og det er altså en meget, godt, meget god tommelfingerregel at to til tre stangmasker, man øger med for hver omgang. Man kan prøve det frem. Nu synes jeg, at det fungerede for mig her. Jeg tror ikke, det gør en stor forskel. Men I kender jo reglerne. Hvis det begynder at lave bigger bølge, så er det fordi, det er for stort. Så skal man have en maske mindre, så travler man op. Og begynder igen. Omgangen. Bare omgangen. Og hvis det begynder at ligne en tallerken, jamen så skal det have noget ekstra. Så vi gør det her med to. Det ved jeg i hvert fald fungerer. Og så siger vi en, to, tre stangmasker i stangmaskerne. Og en, to i fastmaskerne. Stadigvæk stangmasker. Og der kommer to til. Fastmasker. En. To. Og tre stangmasker i stangmasker. En. To. Tre. Og i hjørnet to stangmasker. En, to stangmasker, to luftmasker, to stangmasker. Så det er sådan ikke forstyrret. Så jeg har her, jeg har tre stangmasker i stangmasker. Det har jeg to gange, så det er seks. Og så er jeg to gange, hvor jeg har to fastmasker. Det er to. Og 4, så 4 og 6, det er 10. Så øger jeg med 2, det er 12, og 2, det er 14. Så lad os lige tælle, hvordan det ser ud med stangmasker. Nu har jeg foreløbet lavet 2. Og så skulle det gerne blive til 14. 3, 4, 5, 6, 7. Undskyld. 8. 9.
11, 12 og 2 i hjørnet. Det er nummer 13 og nummer 14. Og så passer det. Og eftersom jeg øger ude i hjørnerne med 2 i den ene side og 2 i den anden side hver gang, så er det 4, jeg skal lægge til. Så næste gang bliver det 18. Og gangen efter bliver det 18 plus 4, 22. Og gangen efter 22 plus 4, altså 26. På den måde, så kan man følge lidt med i, hvor vi kommer hen. Og hvis man nu for eksempel sætter nogle bedstemor-firkanter sammen med de her blomster-firkanter ind i, det kan jo være rigtig fint. Så skal man jo bare sørge for, at man har det samme maskeantal, så man får, hvis man har brugt det samme garn, nogenlunde den samme størrelse. Nu lader jeg 2 luftmasker, og så lad os lige se, om vi kan få 14 igen. 1, 2 i hjørnet, 3, 4, 5, så er der 3 i nogle stangmasker, og så er der 2 gange 2 i nogle fastmasker, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Og så er jeg faktisk ved det sidste hjørne her. Der laver jeg lige 2 her. Så er det 1 og 2. Jeg startede i fastmaskerne i år, så jeg har lige 3 masker til. Nogle gange skal man lige hive tilbage, så man kommer ned den rigtige hvid. Det skal ligne et P. En maske ligner et P. Det er altid den hullet, der er foran masken. 2. Og 3. Nu er vi tilbage i den første stangmaske, som jo er 3 luftmasker, og kører igennem her. Dut. Nu skal det ikke komme her og drille her. I ser, den holder fint, fint formen. Så det er bare et spørgsmål om, hvad man synes. Og hvis der er nogen, der tænker, hvorfor er hullet mindre heroppe, jamen så er det nok, fordi jeg har lavet det med én luftmaske. Så kan I se forskellen. Man kan også lave det med 3, så man får ligesom en hulrække op, så går det diagonalt. Så det er jo fint. Det vil man kunne sætte sammen. Og så lavede jeg den her lille en, jeg havde også lige lavet, en bedstemor-firkant. Der er jeg ude i at have 3, 6, 9, 12. Så den er ikke helt så stor endnu, så nu kan I se her forskel. Så. Det kunne løses. Man kunne lige lave en fastmaske omgang, ikke? Det kunne man godt sætte den sammen. Så. Det var det. Held og lykke med det.